Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her lille video, hvor jeg gerne lige vil forklare lidt omkring, hvad der kommer til at ske til det her NPFR. Nogle af jer ved måske ikke, hvad det er, andre har været med til det før, men jeg vil lige hurtigt gå all over, hvad det er, det egentlig kommer, altså hvad det handler om osv., og hvordan det foregår osv. Så hvad er det overhovedet? Det her, det er et LAN-party, der foregår nede i Fredericia. NPF, det står for Netparty Fyn, men jeg tror, at det har været på Fyn før, nu er det så flyttet over i Fredericia. Jeg ved ikke, om det altid har været der. Jeg har kun været der sidste år, og nu skal jeg også til det igen i år. Så ja, Netparty Fyn hedder det, og det er nummer 16, selvom vi er i 2015. Det giver god mening. Det er fredag i morgen, den 9. i 10. Til søndag. Altså, det foregår over 3 dage, så det er fredag til søndag, 9. i 10. til den 11. i 10. Så den her video, den bliver lagt ud dagen før, jeg skal til det. Så det er jo nice. Men I spørger sikkert, hvad fanden er det, man laver herovre, Judex? Hvad går det ud på? Nu skal I høre. Et LAN-party, det går ud på, at man egentlig bare gamer 3 dage træk. Måske sover man, måske sover man ikke. Det bestemmer man selv. Der er ikke rigtig nogen sengetider. Man kan selvfølgelig godt tage liggeunderlag med og så videre, eller sovepose og så videre, hvor man kan sove derovre, men ja, nu får vi jo se, hvor meget jeg får sovet. Men i hvert fald, man sidder egentlig bare og gamer med sine venner og har det virkelig hyggeligt og sådan, og der er en masse events derovre, der er en masse giveaways blandt andet, og man kan deltage i en masse konkurrencer, og der kommer stand-up komikere, og der er en masse andre store YouTuber fra Danmark, så det er super nice. Jeg skal sidde sammen med Kasper, og jeg skal sidde sammen med Jokke Didiv, og jeg skal sidde sammen med Musras, som I måske har set på min livestream før, eller hørt om ham. Men det er i hvert fald en af mine gode venner, som også skal med. Og så er der 2 af Kaspers venner, som også skal sidde ved siden af os. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Og jeg ved, der kommer også en masse andre YouTubere. Der kommer trierne. Trierne fra Cashopeia. Ham der danskeren, som jeg var derover med sidste år. Og så kommer Jonas, altså Jonas PS Gamer /Trigo.dk. Og nogle af EverVVP-drengene, det vil sige Spirit. Og jeg tror Benjamin, han kommer med. Så kommer Topper også, og nogle af hans venner, jeg tror de deltager i CSGO-konkurrencen osv. Men de sidder i hvert fald sammen. Og så ved jeg også, at der kommer en masse af de andre store YouTubere, såsom Armin osv. Og så ved jeg, at YOLO TV, han også kommer, så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg tror, det er egentlig det. Jeg håber på at se en masse af jer til NPF. I kan lige se mine pladser her. Vi sidder lige her. Jeg skal mange gange have et billede oppe, og den zoomer ind. Det er lige her, hvor vi sidder. I kan tage, eller I behøver ikke at sådan tage screenshot af navnene, fordi det står nede i beskrivelsen. Så kan I gå derned og kigge, hvis det er. Men det er i hvert fald her, hvor vi sidder, og der sidder jeg så, som sagt, sammen med Kasper, Jack og Musras, og så 2 af Kaspers venner. Så ja, jeg håber, at vi får et rigtig, rigtig fedt LAN, og jeg håber, at I kommer over og hilser. Det kunne være super hyggeligt. Det bliver et rigtig awesome LAN. Jeg håber, at vi ses. Hej hej.